vi på vej ned. Vi skal til fest. Fester. Ikke rigtig fest. Stå. Skal vi have vejlsmange? Skal vi have vejlsmange? Bacon. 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 Nå, jeg lige vise min parkour-skills. Ikke, Oliver? Har du lige kamera? Ja. Ja. Åh, prøv at finde den. Og så tænker man... Vi står ikke, vi går. Og så ser man lige sådan nogle vinduer her. Sådan nogle fine vinduer. Det er vinduer, det er ikke vinduer. Prøv at se, der er en edderkop. Det er et edderkop, dog. Ja, lad os gå. Der kommer en fartbøl. Jeg hedder Oliver. Jeg er en skovmand. Han overlevede det. Men det kan jeg ikke. Jeg faldt. Jo, der er bare sådan et telt og sådan noget. Over det hele. Sådan noget. Der er bare folk, der spiser over det hele. Vi skal bare holde vores lonely fest. Og egen festen. Og de må ikke være med. Det er fordi, vi er lonely suicides. De kommer bare. De må ikke være med. De kommer bare. Ja. Men læg de der klam folk. De må ikke være med. Hader dem. Ja. Der er en appelsin. Eller en bjørn. En bjørn. Der er en bjørn. Ja, den er musik. Bjørn, en bjørn. Ja. Her er vi blevet ude af for helvede. Der var et bog. Men vil ikke lige se den her nummerplade? Den er rigtig fed. Ja. Bare rolig. I kan ikke se den. En kongekrone! Så er vi kommet. Er vi kommet? Ja. Så lad mig følge dig ind. Eller? Nej, laven er åben. Laven er åben. Ja, laven er åben. Og de danser og sådan noget. Det der og så Oliver, det er fuldstændig det samme. Er hun im eller hvad? Og det er rigtig hårdt, og jeg gider ikke den sang færdig. Fedt. Ja. Men de der, de holder ud, de der to. Ja, mig og Oliver, vi har lige været oppe og hoppet på trampolin. Og det var rigtig, rigtig hårdt. Vi er rigtig trætte. Der er en vildsvin derinde. Der er en vildsvin inde i grillen. En. Prøv at åbne. Jeg er bange for det. Er der noget derinde? Hård vildsvin. Hjemmeskudt vildsvin. Det dufter af... Hvad er det, det dufter af? Det dufter af kylling. Prøv at tænke på, at snø op og stange dig, hvis det er snø op med grillen. Ja, ja. Snø op og stange dig. Den er jo ikke levende, Oliver. Det er du da ikke vide. Den har også et hjerte. Hvorfor? Den bliver varme. Ja. Så er der forret, som så er sådan nogle der hummer der. Det er krabse. Ja, det er krabse. Den har sådan nogle klør. Ej, den er lidt uhyggelig. Den er ret uhyggelig. Prøv at se, den har øjne. Jeg er faktisk lidt bange for den. Wow! Det her, det var det lille stykke kød, jeg arbejdede for. Nu vil jeg prøve at spise det. Okay. Er du klar? Ej, det drypper for mig. Jeg kan ikke få den om noget. Smager saltvand. Smager saltvand. Saltvand. Jeg kan ikke få noget. Det er ikke lige før. Nej, åbne den. Okay, så skal jeg åbne min. Min ben. Så er det vildsvins smagelse. Det er lys på kameraet, det hele. Ja, jeg skal bare... den er face. Jeg skal lige et lille stykke, hvis jeg kan komme til det. Jeg skal også smage. Er det her motherfucker store stykke? Ja, jeg vil også smage. Åh, oh, så skal vi ikke bare. Så skal vi lige skære igennem her. Okay, vi smager på samme tid. Eller også smager du først. Hvordan smager det? Smager det godt? Smager det godt. Smager det rigtig godt. Det er lidt ligesom en... Yeah. Lukas, hvad sker der? Ja, men den er bare sådan min lysstemse, den er bare flået op på taget. Jeg ligger ikke på den. Kravler bare på taget. Bent. Ja. Tagtyven. Stjæler tagsten. Åh, nu er den væk. Hey, har vi mistet dig? Er du lige ude? Wow, shit. Oj, den røg ned endnu snabel. Åh, oh, han har den. Du har den også noget? Ben har den, yay! Yeah. Sådan.
Skills! Nej. Lige går over og snakke med ham manden der. Selvom de kan få ned for tøjet, selvom han sagde det, han ikke gad. Ja, kom. Ja, vi er på vej hjem. Vi er på vej hjem. Klokken den er... Jeg kan ikke se noget. Klokken den er 20 minutter over 12. Vi går her. Det er hyggeligt. Der er larm i baggrunden. Det er dejligt, at I er med her. Og tak fordi I er med. Og jeg så vores reaktion på vildsvin og krebs og sådan noget. Det smagte godhed. Noget af det i hvert fald. Men tak for det. Subscribe og like på Facebook og sådan noget.